Christian, 1-0 sejr og dig som matchvinder i dag. Hvad tænker du omkring lige netop den rolle? Det var jo ikke noget, jeg havde forventet inden kampen overhovedet, men nu når det er sket, så er det jo en utrolig dejlig følelse at stå her efter kampen med 3 point og mig som målscorer, så helt vildt fantastisk følelse i kroppen, jeg har lige nu. Hvad tænkte du, altså, da det var, bolden kommer ind over, og du kaster dig frem i den? Var det bare naturligt, eller hvordan? Der går ikke så mange tanker i hovedet på en, når man går der, men jeg kunne se, at Stockholm han fik bolden og havde muligheden for at slå den ind. Og så tog jeg så bare løbet og fik det timet helt perfekt, og så skulle jeg sådan set bare ramme bolden, så gik den jo ind. Så det var jo, man når ikke at tænke så meget, men når bolden så kommer ind over, så kan man jo bare ramme den, så var der mod. Du har trænet med rimelig fast her i opstarten. Hvordan føler du sådan, at det har gået? Altså, niveauet er selvfølgelig noget højere, men hvordan kan du mærke det? Jeg har godt mærket lige med det samme, da jeg kom op, at det var noget, jeg skulle vende mig til. At det gik lidt hurtigere, og man var lidt undermatchet fysisk. Men nu når det er ved at blive en vane, så synes jeg også selv, at det går meget, meget bedre, og jeg træner rigtig, rigtig godt. Og det skal jeg selvfølgelig fortsætte med, så jeg muligvis kan få mere spilletid. Men nu må vi bare tage det fra uge for uge, og se, hvordan jeg kommer til at gøre det til træning i den næste uge, så se, hvor meget spilletid jeg får, hvis jeg får noget næste weekend. Havde du forventet, at du skulle starte ind i dag i den første Superliga-kamp, da der var, at du rundede nytår? Nej, det var bestemt ikke det, jeg havde i tankerne, men nu når det er sket, så er det jo helt fantastisk at få lov til at starte inden, og så score et mål, det kunne ikke være bedre, jo. Da du blev skiftet ud, der var der en pæn lille salut til dig, en lille afslutning. Kan du fortælle, hvad du nåede ikke lige helt at få sagt tak på en eller anden måde? Ja, jeg glemte at klappe tilbage til et rigtig godt publikum i dag. God opbakning, og jeg glemte desværre at klappe ud til dem, men det gør jeg i hvert fald ikke næste gang. Det glemmer du ikke næste gang? Det glemmer jeg ikke næste gang. Jeg så også, du var nede og lige sige pænt tak for det efter kampen. Ja, det måtte jeg jo heller nu, når jeg glemte det, da jeg blev skiftet ud, så måtte jeg jo lige gå ned og sige tak for støtten og rigtig god opbakning.